Kvalitet, det starter længe før gardinen hænger der. Det handler om håndværket, om præcision, om kvalitet. Man skal kunne se og mærke. Alt begynder med stoffet. Vi vælger det med omhu, for det er grundstenen i alt, hvad vi laver. Godt håndværk tager tid. Men det er tiden, der gør forskel. Vi har bygget alt forbundet som familie gennem generationer. Og i mere end 40 år har vi lyttet til vores kunder. Hos os bliver alt skabt fra bunden. Sygningerne, folderne, alt bliver tilpasset, justeret og finpudset, indtil det sidder, som det skal. Vi bukker selv vores gardinstænger. Og det er sådan, vi holder fast i kvaliteten hele vejen igennem. Et gardin for os er ikke bare et gardin. Det er resultatet af erfaring af mennesker, som brænder for deres fag. Hos Gardinlist laver vi gardiner, men i virkeligheden laver vi noget, der er langt større. Vi laver dansk håndværk.